de første tanker, det er jo bare, at det er uvirkeligt. Det kan ikke være, altså, det kan ikke være rigtigt, det overhovedet finder sted. Det hele var jo kaos, og vi sad der hele natten, tror jeg, og så på de samme billeder igen og igen og igen. Det er en usikker situation, og diskussionen kører. Hvad er det egentlig, der er ved at ske her? Jeg tror, vi alle kan huske, hvor vi var, da det skete. Og jeg kan se mig selv og Henrik sidde i sofaen hjemme på Kamindevej, og pludselig så begynder de her forfærdelige tv-billeder jo. Hvor man flyver ind i tårnene, og det bliver ved, og man ser rejslen i New York. Altså jeg kan huske, at jeg er hjemme i mit daværende hus, der hvor vi boede før, og hvor jeg bliver ringet op, går ind på kontoret og tager telefonen og får at vide, at du skal tænde for fjernsynet. Der sker noget vildt dramatisk over i USA lige nu. Skynder mig ind i stuen, får tændt fjernsynet, og ja, så de efterfølgende timer, der sidder jeg bare foran fjernsynet, klistret til skærmen, og kan slet ikke forstå, hvad der er, der foregår. Jeg var i Washington, dengang angrebet fandt sted, og det var noget af en oplevelse. Alle var usikre på, hvad var egentlig for noget, der skete her. Det virkede sådan, nærmest som markbrand ude i horisonten, da jeg kom ud i en bus efter et møde på noget, der hedder Defense University i Washington. Det er så et af de her passagerfly, der er slået ned i Pentagon, det amerikanske forsvarsministerium. Det var rædselsvækkende timer, og det fortsatte jo om morgenen og hele næste dag og alle de efterfølgende dage. Der er vild kaos, og så er vi jo altså i et land, hvor der normalt tjekker over tingene, altså USA, verdens supermagt, verdens politibetjent. Her er alt kaos. Så tænker man, hvordan er det så ikke andre steder? Det er jo også noget, hvor man ved, at når et land som USA bliver ramt inde i hjertet, som det her jo er, altså både når det er New York og det er Washington, der er tale om Pentagon, ja, så ved man jo godt, så bliver USA nødt til som verdens supermagt at slå igen. Små 14 dage efter skulle vi have årsmøde i Dansk Folkeparti, og stemningen var jo stadigvæk alt omkring det her, der var sket i New York, det er klart. Og jeg husker, at jeg skulle holde årsmødetalen, og jeg er jo sådan en meget, meget følsom menneske, så det var utroligt svært at skulle fortælle om det her. Og man kunne også se det på alle de delegerede, der sad nede i salen, at det var det, de sad og tænkte på. Det var svært udelukkende at holde en politisk tale om alt, hvad der skete i Danmark. Vi havde selvfølgelig lagt an til fest, som vi altid gør ved et årsmøde lørdag aften, hvor Susanne Lana og hendes band skulle komme og synge og spille. Og vi kan jo godt lide at danse, men den aften kunne vi naturligvis ikke. Altså, der var en dæmper over det hele, og vi har også besøg fra den amerikanske ambassade. Og det Susanne Lana gjorde, det var, at hun stod sådan bare, bandet spillede lidt stilfærdigt, og hun stod og nynnede lidt. Men lige pludselig så satte hun i med Amazing Grace. Og det var altså, det var simpelthen så smukt, fordi alle rejste sig, var dybt bevæget og stod helt stille, imens hun sang den der meget, meget flot. Og jeg kan huske, at de der store amerikanske mænd, der var til stede fra ambassaden, de græd, og det tror jeg også, der var mange af os andre, der gjorde. Det var meget, meget smukt og bevægende. Jeg tror, det var 3 uger efter, at vi havde set de her terroranslag i New York, der tog jeg med familien over til New York i forbindelse med FN's generalforsamling, og det var sådan helt uvirkeligt at tænke, nu skal vi rejse til New York, og hvad er der sket, og hvordan vil stemningen være? Og på det tidspunkt, der var, jeg kan huske, vi rejste med vores, på det tidspunkt, 1-årige søn, med barnevognen og det hele, og komme til en by, hvor i virkeligheden, nede omkring Ground Zero, altså der, hvor angrebet, jo hvor tårnene havde været, at det stadigvæk altså var støvfuldt i luften. Altså støvet var stadigvæk rundt i luften. Det var helt vildt at gå rundt i området og kunne mærke en by, der nærmest var lammet. Og
det vi jo desværre lærer af de terroranslag, vi har set, både her med 9/11 i USA, men også dem, vi har set i Paris, i Stockholm, ja, her, altså også i vores eget land. Det, der vi jo hele tiden bliver bekræftet i, det er, at der er nogle mennesker, som vil os det rigtig, rigtig ondt. Og det, jeg slet ikke kan fatte, det er, at stort set hver evig eneste gang, der sker sådan et terrorangreb, så hører man, at det er veluddannede mennesker. De har været gode naboer, de har haft familie, og jeg ved ikke hvad. Og så har de i virkeligheden været et helt, helt andet sted. Det synes jeg egentlig er det mest uhyggelige, at det er ofte det, man hører. At det er folk, der faktisk har fungeret på en eller anden måde i samfundet, og så pludselig har de haft en dobbelt tilværelse, hvor de vil ødelægge alt, hvad vi står for i den vestlige verden, med deres modbydeligheder, deres islamisme, deres had mod Vesten. Vi skal stå sammen. Vi skal stå sammen om vores demokrati, vores frihed, vores rettigheder for den almindelige befolkning. Det skal vi stå sammen om at bevare. På den måde kan vi modgå den trussel, som Al-Qaida, Islamisk Stat, eller hvad de nu kalder sig, er. Hvis ikke vi hele tiden er rustet og hele tiden er opmærksom på den her fare, så gør vi os sårbare. Så det kræver, at vi hele tiden, altså vi har et ordentligt forsvar, vi har en efterretningstjeneste. At vi ved, der er nogle af de her redskaber, der bare er nødvendige for, at vi i virkeligheden kan leve vores frie liv. Det er noget af det, der er læren ved alle de her terroranslag.